En basketballkamp i NBA varer 4 gange 12 minutter. En basketballspiller når i slutningen af kampen at blive udmattet eller i hvert fald træt. Vi vil se, om præcisionen bliver påvirket af udmattelse. Til dette eksperiment vil vi bruge basketballbanen på OTG. Vores testperson Rasmus skal skyde 5 skud fra 3 positioner. Derefter skal Rasmus cykle på en kondicykel til han er helt udmattet. Derefter prøver vi igen og ser vi, om hans udmattelse har påvirket hans præcision. Vores testperson Rasmus ramte først 5 ud af 15 og som udmattet 1 ud af 15. Så vores konklusion er, at udmattelse har en